Det her er måske den vigtigste video, jeg nogensinde har postet. Og selvom jeg bryder med alle opsats... Selvom jeg bryder med alle opsatsregler, så håber jeg virkelig, du vil se med. Nej, der kan og der bliver skrevet tykke bøger om, hvordan du skal administrere dine SoMe-kanaler. Og især på LinkedIn er der et hav af kurser og workshops, der alle sammen skal sikre, at du når sikkert og korrekt i havn. I dag har jeg tænkt mig at bryde den største LinkedIn-opsatsregel af dem alle. Den kommer nemlig ikke til at tage udgangspunkt i dig og hvad du har brug for. Derimod kommer den til at handle om mig og kun mig og alt det, jeg har brug for. For jeg har virkelig brug for at sige noget til dig. For 11 måneder siden så stod jeg med håret i postkassen, da jeg smertefuldt måtte indse, at jeg ikke havde evnerne til opsøgende salg. Jeg fik det bedste forretningsmæssige råd, jeg har fået. Tak, Danny. Du skal være til stede på LinkedIn. For at gøre en lang historie kort, så sked jeg på best practice og uploadede min første video. Og det gik sådan set meget godt. Den blev faktisk så fint modtaget, at jeg på baggrund af den fik 2 jobs. Jeg uploadede en video mere, og den blev også godt modtaget. Før jeg fik set mig om, så stod jeg i den situation, at jeg ikke turde lade være med at uploade en video hver evig eneste tirsdag. Det er snart 1 år siden, og jeg har netop nået en fuldstændig vanvittig milepæl. Jeg har indsamlet 1 million tirsdagsvideovisninger. Jeg er vanvittig glad. Jeg er vanvittig stolt over det resultat. Den her video, den handler om mig. Den handler om det, at jeg har brug for at sige, og jeg har brug for at sige noget til dig. Jeg har brug for at sige tak. Tak fordi du så med. Tak fordi du smed et like. Tak fordi du skrev en kommentar eller delte en video. Tak fordi at du sendte en mail til mig. Mit liv er min historie. Og du er en stor del af kapitlet om Live Well Productions. Livet er bare sjovere, når man skaber noget. Tak. Tak for opmærksomheden.